you, Bob. Jeg skulle lige til at sige, at jeg stopper jer ikke, men det gør Morten så åbenbart. Tak for det, vi måtte komme, København! Hvor er det dejligt at være tilbage i det her fuldstændig vanvittige fede hus. Vi har en masse musik med til her i dag. Vi spiller det længste sæt, vi nogensinde har spillet, faktisk. Kvantitet. Ej, prøv lige at høre. Grunden til, at vi har så mange ting med til jer i dag, det er fordi, vi gerne vil spille en masse nye ting for jer. Og det er derfor, vi tænkte, at det kunne være meget nice at have et sted på, et sted, man kan sidde på. Fordi nye sange, I ved. Men vi vil helt vildt gerne spille dem for jer, og jeg tror også, at I helt vildt gerne vil høre dem. Men det er bare ikke den samme fest, I ved, som alle de hits, vi også kommer til at spille. Selvfølgelig. Ja. Den næste sang, vi vil spille for jer, den sidder lige midt imellem de to ting. Den er ikke ny, men den er heller ikke et hit. Det er en sang, vi skrev sammen med Lego. Den kommer her. Right here.